Squad 3, we took down a helicopter. Good shit, Squad 3, really nice. That guy was reconning me, so good job. Fuck yeah. Squad 5, Hvad fuck kører du, mand? Der er lidt mere, der kører bag os. Der er lidt mere, der kører bag os. The invasion has begun. Hang on the ground with a force of thousand hands. Stop her. Crossing the line of fire. Crossing to hostile land. Tanks leading the way. Der er foran os. Hvad det? Ja, gå ind i ham. Phantom swarm. 200 miles at nightfall. Within a day. Burning the flame. Der er en mere derind. Der er ikke mere, kan høre. Rosa, foran dig! Okay. Der kommer fucking her, mand. Fuck, det var en sten! Shit, mand. Jeg fik deres infantry fighting vehicle. Fuck, hvad jeg vil. Gem det. Okay, jeg sætter mig. Jeg er klar til at køre. we build a camp here. Ah, fuck, enemy helicopter. Nej! Jeg kan ikke se, hvad jeg kan gøre hen! Ja, vi bliver nødt til at fight den nu. Det mistede! Skål! Nej, men det misser du! Du missede det for! Jeg kaster en granat ind. Jeg kaster en granat ind til Russia ind. Okay, der går! Det kommer i bygning. Contact. You gonna be able to drop that or not? Go! En død. Push. Find radio. Have den der foran os. Åh, jeg ser russer foran mig. Have dem. Kom væk. Der er russer der på tavlerne. Jeg har fundet radioen. Enemy FOB spotted. Accurate. Ja, skød flere russere. De er døde. Radioen derovre. Move til radioen. One of the new hab coming up on the south. Move til radioen. Tag radioen. We need people to spawn here because they all probably will push up. Bil! Ja! Fuck! Jeg har fundet radioen. Bare spawn igen og kom tilbage her. Enemy radio on 10 move, observe mark. Gem det der, Martin. Gem det der klip. De har ikke fundet mig endnu. Nej, de skød også mig. Fuck, jeg skal snige. Heavy machine? Nej, vi kan gå ind i jer. Nej, nu skifter jeg rolle.
push.